Jeg vil sige, Jakob, da jeg stod op i morges, der håbede jeg, at jeg krydsede fingre på, at jeg kunne få noget, der bare mindede om Fore, men jeg synes, at jeg har fået noget, der har været endnu vildere den her gang i KB Hall. Sikke en kulisse, sikke en grand final. Vi snakker 15 runder i grundspillet, 4 kvartfinale, 2 semifinaler. Nu står vi her grand final mod FCK mod Brøndby. Og nu er de så tæt på begge mandskaber. Og vi spiller altså bedst af 3, bare lige for at slå det fast. Så udbanemål, væk med det. Lige nøjagtigt. Og det gør altså, at man kan spille uden at have de her bagtanker omkring, hvad for et resultat er godt at have, og det ene eller andet. Nu kan det bare om at vinde, og man kan vinde på mange forskellige måder ved at overdynge modstanderen offensivt og bombardere, men man kan også tage lidt mere taktisk og prøve at holde bolden, og det gør han ikke! Ja, det er stærk start. Dingos forsvar er ikke helt i balance, og nu kommer de hjem. Som har siddet på det start. Ja, præcis. Og det er så en simpel opspilsfejl her. Dingo, der lige giver snittet til Arke, der så kommer ind og straffer det med hullet her. 1-0 til København. Det er godt spillet, det her, Arke. Ej, får han den der med? Det gør han. Kommer lige præcis forbi. Afslutning. Jeg ved ikke, om den var gået ind, men heldigvis for Dingo. Heller ved på den sikre side. Der havde en mand at stå i vejen med. Godt flik op. Det gør der. Det bæreste. Ja, bæreste. Han blev altså lige meget ned der. Kommer godt nok langt ud der! Uha. Vores skovtur. Hvor mindre jeg får fat i den nu. Det gør han ikke. Den slutter her, tror jeg. Det gør den nemlig lige præcis. FCK tager første stik. Et stort skridt på vej mod trofæet og de 180.000 kroner. 1-0 til Arke her. Over den går at se de følelser, det fremkalder hos Arke. Lige om lidt, så er det Marcuso, der skal i aktion. Om mindre end et kvarter, så kan det hele potentielt være forbi. Og hvor begge var enige om, det var Marcuso, der var favorit her. Men det er åbenbart også ham, der havde presset på sig. Der kører lidt mindgames her til slut. Præcis. Men det er inde på banen, det skal afgøres. Det var sådan lidt mental warfare måske. Fredberg siger, det er en stor mundfuld. Men han er også sulten. Så lad os se, om han kan gabe over det. Marcuso, han kommer. Jeg vil også sige, at han er favorit, fordi han har virkelig været outstanding og klart den bedste spiller. Jeg har ikke tabt hele sæsonen. Nej. Hans team holdt lige præcis lige ud i den her fuldstændig sindssyge semifinale mod Arrow før. Det er præcis. Eller offensiv undskyld til Ronaldo. Nå, der kommer han så. Igen. Goal! Og selvfølgelig skal det være efter. Ja, i det her tilfælde 3 Buketa, at Marcuso gør det. Og nu er det lige før, at han sammen er langløg til, at han kan række ud og mærke det trofæ, der står foran på scenen. Det er til at være på end nogensinde, og det er altså trademark Marcuso. Men der er lang vej, og Fredberg, han tror på det helt til det sidste, er sikker på. Kør os! Ja! Sådan! Så er man tilbage! Det er dejligt her, mand. Kan ikke noget! Jeg kan ikke rumme mere snart. Det bliver episk, det her. Jeg kan allerede mærke det. Det er ikke noget for spark. Break back. Buketa. Bliver stoppet. Fremragende, Mark. Der var så genpresset igen. Det var det nemlig. Oha! Det er vigtigt, du har faktisk. Og når han er i det umør, har Marcuso, jamen, så er han simpelthen tæt på at stoppe. Ja. Og så ved man bare, at det bliver en målrig affære, det her. Det viste nu og her. Det er den her i Superliga-finale. Og de vil nærmest skære deres arm og ben af for vinder. Det kan godt være, det bliver. Øj, han har flyttet mål, mand! Jeg nok få de der. Og så er han ret vendt nu. Ronaldo, back. Det var det! Det er det. Ligner mere og mere den påkrævede sejr til Marcuso. Og det hele starter med, at jeg lige skulle til at rose Fredberg for at spille sig ud af presset. Men så kommer der bare et nyt pres. Lynhurtigt. Det må være så frustrerende. Ja. Og så ender bolden ind ved Ronaldo. Rammen på grøn, og så er der plads på venstrekanten. Godt spillet. Mbappé. Kan lave dødstødet nu. Godt dækket. Også rigtig godt forsvaret. De falder over hinanden. Jeg er lidt heldig med at holde liv i den her Marcuso. Hvad så? Hun er det slutter!
De facto her. Mancuso viser navnet. Og jubel i hans lejr. Og Fredberg her og Brøndby-lejren. De ved det også. Det bliver ikke 2 ud af 2 mulige for Brøndby. Nej. Fredberg er nødt til at presse direkte på manden, og de efterlader bare plads. Flikker den. Fantastisk mål her fra Fredberg. 2 mål. Ja, så tør vi altså ikke helt lukke døren i alligevel. Spiller han lige tilpas frit, laver nogle skilmål, så flikker op. Nu ser vi jo. En læg. Bæreste. Ja, hvad så? Oi! Det var chancen. Det var det. For Fredberg. Ja, men han kom til den. Østerbro. Vi kan måske endda pille. Plansen fuldstændig, og Brøndby har til slut ved at score en sidste. Den rår i sidenettet. Spørgsmålet er, om det var det. Når et hjørnespark fortsat, inden jubelen kan bryde løs. Flikker den op. Der var og det! Og den er så! Sikke en måde at lukke det her på. For FC København. I ved at storme sig. Ja, den ruller videre her. Og så kan de så give håndslag på det. Krammer mellem Mancuso og Fredberg. Med summa summarum er FC København. De har gjort det, der klippede sidste år. De har vundet E-Superligaen 2019. Og de har gjort det i en regulær derby-sejr over Brøndby. De var bedst i grundspillet. Og nu gør de det altså også her. Først afmonterede de Hobro, dernæst Vejle. Og nu i bedst af 3, ja, så gør de det altså i 2 kampe. Vi skal op til Simon og kompagni nu med trofæet. Vinder af E-Superligaen 2019. FC København. Ja, Mancuso, sig, hvordan er det at have vundet den her? Hvordan har du det lige nu? Fuldstændig sindssygt. Ja, fuldstændig sindssygt. Fuldstændig sindssygt. Fedt. Der er et gavekort. Der er trofæet. Værsgo at tage beviset på, at I er mester i E-Superligaen, de her. Jo, tak. Jeg skal bare stille det stille billede igen, jo. Det er lige meget. Det er så gævigt.